Hej med jer, Nørdotekket igen, med anden og sidste del af videoen om det her blavpunkt tyverialarm, skråstreg smart home system. Første del, der testede jeg tyverialarmdelen og kameramodulet, som var indbygget i den her PIR-sensor, som man kan sige, som tyverialarm virker den ganske fint. Kameramodulet virker, men billedkvaliteten sakker langt bagud i forhold til en dedikeret kameraløsning. Det må jeg sige. Det er bedre end ingenting, men det kan ikke erstatte et egentligt kamera. Den her video, den kommer til at handle om smart home funktionaliteten af den her blavpunkt alarm, hvor det er sådan, at man kan sige, allerede i sidste video, der jeg var ikke super imponeret over brugergrænsefladen, men jeg var lidt ligeglad med det, fordi når vi snakker en tyverialarm, det er sådan lidt lige meget. Det eneste, man skal, det er, at man skal armere den og disarmere den. Så i hverdagen betyder det ikke så meget. Når vi snakker smart home funktionalitet, så er det en helt, helt anden sag. Der er det altafgørende vigtigt, at brugervenligheden af produktet, at convenience i, hvordan man bruger det, alle de der ting, hvordan det er strikket sammen. Og det er GUI'en. Det er simpelthen det brugerinterfacet. Det er en meget, meget stor del af, om en smart home funktionalitet, den er brugbar eller ej. Jeg er ikke særligt optimistisk her up front, men det kan være, at det er sådan, at jeg kommer til at ændre mening. Det må vi se igennem den her video. Jeg vil begynde, uden egentlig at have sat mig sindssygt meget ind i det, ved at prøve at installere en af de her smart home dimser. Og jeg tænkte, jeg vil starte med den her lille dims, som kan tænde og slukke for det apparat, der er tilsluttet, igennem softwarekontrol for det her smart home system, og så kan den i øvrigt måle effektforbruget. Selve dimsen her, den er jeg ret begejstret for. Det synes jeg er et rigtig fint produkt. Det kunne man bruge i mange sammenhænge, hvis man skal overvåge strømforbrug og den slags ting. Det synes jeg er meget smart. Og lad os prøve at ligesom lægge ud med at installere det. Jeg har logget ind i den her bphomeconnect.com, som er sådan ligesom webadgangen ind i produktet. Og sidder og kigger lidt rundt. Jeg har fundet en manual til det her produkt. Jeg sidder og kigger her, og så er jeg kommet til afsnittet, der hedder Tilføj enheder. Jeg tænkte, det var nok et passende sted at kigge. Og så står der alle blavpunkt ved det medfølgende enheder forudindstillet, bla bla bla. Yes, og det er fuldstændig korrekt. Selve sensorer og alle de der ting, de er med. Men det her, det er så en ekstra dims, man kan gå ud og købe. Og for at installere den, så skal man trykke på plus-ikonet i højre hjørne i toppen af enhedsoversigten. Okay? Enhedsoversigten, højre øverste hjørne, jeg leder efter et plus. Altså, allerede der, det kan godt være, det er mig, der ikke kan finde ud af at læse en manual, men jeg ved ikke med jer. Jeg tænker, altså undskyld mig, øverste højre hjørne i toppen af enhedsoversigten, automation, enhed, hvis det ikke er der, hvor fanden er det så henne, altså, Så jeg tror måske, at jeg har en formodning om, hvad det kan skyldes. Det kan være, at jeg tager fejl. Vi kan ikke vide det. Men den her dims, den kom med en lille brugervejledning. Og brugervejledningen, der står sådan set meget lidt. Der står sådan set bare, getting started. Der står, at man skal sætte den i en stikkontakt. Og der står, at det er sådan, at man skal sætte sin Smart Home Hub, eller hvad fanden man kalder den, altså den her dims, i Learning Mode, trykke på den her knap, og så vil de forbinde til hinanden. Jeg tror faktisk, at det skal ske, før jeg skal ind i den her GUI og vælge den anden. Så jeg tror faktisk, at den ligesom vil dukke op og være i stand til. Så fordi det er grund til, at der ikke er et plus, det er fordi, der ikke er nogen enheder eller sådan noget. Det er mit gæt, men jeg ved det ikke. Og det kan være, at jeg har ret, så det finder vi ud af lige om lidt, når jeg sætter den til. Så vil sige, jamen, hvorfor... Altså, så skriv det dog, ikke? Altså, så skriv det dog tydeligt, sådan, så der er sådan, at almindelige mennesker kan forstå det. Jeg er nok dummere end en flertal af mennesker til at læse en manual. Jeg gør det som regel aldrig. Men når jeg læser den, bliver jeg sgu næsten altid forvirret, fordi det er sådan, at jeg er ingeniør, og jeg forsøger at følge vejledningen punkt til prikke, når jeg sådan, jeg endelig prøver en vejledning. Og så rammer jeg sådan nogle huller, hvor jeg sådan ligesom siger, du godt, altså, et softwareprogram, sekvens, handling, invalid. Altså, Det pisser mig af sådan noget. Jeg prøver at se, om det er sådan, jeg kan, om min teori er korrekt, og om jeg kan få den her installeret, så må jeg jo
prøve noget andet. Så den skal have noget strøm. Godt så. Jeg har en strømskinne klar til formålet. Som I kan se, så er jeg et ordensmenneske i ordets egentlige forstand. Jeg bekæmper orden hårdnakket. Ja, i med den, sådan der. Du ved, hvad der sker. Ingen røg. Det er da en fordel. Jeg ville egentlig have forventet, at der kom en eller anden form for lys i den der. Lad mig hellere læse lidt i manualen. Så plug the power switch into the power outlet. Refer to your control panel manual to put control panel into learning mode. Press and hold the learn switch button for about 10 seconds. And release the button when LED flashes once. The power switch will send learning signal to control panel. Okay, fint nok. Den her, den skal i learning. Og det er den der røde knap hernede, så jeg ved ikke rigtig. Jeg prøver bare at trykke. Ved, man skal trykke længe, eller trykke kort, eller trykke. Der skete ikke en skid på de der lysstyrker. Jeg prøver lige at holde knappen inde lidt. 2 kasser øl, 3 kasser øl, 4 kasser øl, 5 kasser øl, 6 kasser øl. Oh, så blinker den. Det tror jeg på. Og så den her i 10 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sådan der. Så blinkede den egentlig langt, som den sagde. Og den her, som I kan se, den står stadigvæk. Eller kage? Er det kage? Bedunk, sagde den så. Gud, hvad fanden det betød. Den står stadig og blinker. Blinker. Bum! Så kom der en zone 4. Okay, så havde jeg ret. Eller jeg havde egentlig ikke ret. Fordi jeg troede, at den der plusknap, den ville komme herop. Den er der slet ikke. Så altså beskrivelsen i manualen kan jeg ikke se er korrekt på nogen som helst måde. Altså, what? Men fint nok, den kom i hvert fald zone 4 tændt slukur med måler. 0,0 watt total og bla bla bla. Og så kan man vel tænde for den. Som I kan se, så begyndte den at lyse der. Og man kan slukke for den. Okay. Jamen, et eller andet, der bruger strøm. Hvad har vi her? Det er en loddekolbe. Ikke at den lige nødvendigvis skal på tændt slukur, men sten. Sådan der. I med den. Tænd på loddekolbe. Mit hår klør. I med den tænd på loddekolbe, og så prøver vi at tænde. Og loddekolben den tændte. Det kan jeg i hvert fald se. Og hvad sker der så? Så burde den der vel opdatere med en eller anden form for strømforbrug, tænker jeg. Jeg kan tage fejl, men det vil da give mening et eller andet sted. Gud, om man skal refreshe. Ja, det skulle man. Okay, så den refresher ikke automatisk eller hvad? Altså, se, der er vi jo allerede sådan fremme i et eller andet form for, altså kunne man ikke lave det her bare en lille bitte smule responsivt og dynamisk og alle de der ting, sådan så den her, det var et Ajax-kald eller et eller andet, sådan så det stod opdateret løbende. Det vil jeg gøre. Så, ja. Okay, så den bruger så 30 watt. Ja, det skal nok passe. Det er sikkert fint nok. Hvad kan man med det her så? Så får man så sådan en graf ind de sidste 7 dage og alle de der ting. Og det, altså, det er da fint nok. Det er da fint nok. Det virker da i hvert fald. Og hvad så? Kan jeg så slukke på den her? Ja, det kan jeg. Okay, mit keyboard er ikke særlig glad for. Jeg ved, om der er et eller andet, der kobler et eller andet. Jeg tror, der er relæ, der slår til og fra. Det giver lige en kortvarig puls, som mit keyboard ikke kan lide. Som I kan se, så slukker keyboardet lige. Dunk. Nå, det er en anden video. men i hvert fald, så virker det. Men altså, ja. Nå, den opdaterede selv. Okay, der gik bare lang tid. Okay, fair nok. Så okay. Jamen, det er jo fint nok. Det kan man vel ikke snakke så meget mere om. Kan man? Det virker. Hvad har vi så? Spændende ting at sige. Jeg må hellere lige holde styr på det her, så
Så lige putter den her hernede i, sådan der, og så kan vi lige putte den der til siden. Så har vi en Philips Hue. Den skal jeg have leget lidt med, men jeg tænkte, jeg måske skulle lige... Skulle vi ikke lige tage og sætte et remote keypad på? Fordi at jeg tænker, at det er jo i hvert fald nok noget, jeg vil have til alarmen. Det har jeg også til min egen tyverialarm. Jeg har et keypad siddende ved hoveddøren. Sådan til næsten, jeg kommer ind, så er det hurtigt lige at taste koden. Og selve alarmen sidder så et andet sted i huset. Og det vil jeg egentlig nok gøre det samme her. Så jeg tænker, at det her det er i hvert fald, synes jeg, et oplagt tilkøb, når man skal have en alarm. Det er at have sådan et remote keypad. Så lad os prøve at se om... Hvad har vi her i? Vi har nogle skruer. Dem skal jeg ikke bruge. Vi har noget manual. Og så har vi et lille keypad. Okay, og der er en flap, som når jeg trækker ud, så aktiverer den batteriet, kunne jeg forestille mig. Lad os prøve at se, hvordan vi installerer en sådan ting. Follow instructions in this document to set up and use the accessory, blah blah blah. Getting started. Pull out the battery insulator to activate battery. Boom! Hov, oh, der kommer også lys i den. Jeg ved ikke, om I kan se det. Der er sådan svagt her, whatever. Put the control panel into learning mode. Så man skal trykke have, låge og stjerne. Okay, så den her den skal i learning mode, så vi siger... hvor var den henne med den knap, der var der? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sådan der. Og så trykker man på have, låge og firkant. Blim-lim, det er den bip-klonk-lyd der, det er nok ens betydende med, at jeg har nu fundet et device. Ja. Ja. Kom glad, kom frisk. I øvrigt, mens vi venter, en af de ting, jeg lige hæftede mig ved kortvarigt, da jeg læste brugervejledningen for den der on-off power switch, whatever, som jeg lige nu har min 3D-printer for. Ja. En af de ting, jeg lige hæftede mig ved, da jeg læste manualen for den her on-off-kontakt, som lige nu er min loddekolbe forbundet til, det er, at der stod, at den virker kun med Blaupunkt Home Connect. Hvorfor det? De skriver også, at den bruger Zigbee. Sådan noget, det synes jeg også er problematisk, fordi det kunne lugte lidt af, at de bevidst gør, at det her produkt ikke vil virke som et generisk produkt. Hvad nu, hvis det var sådan, at jeg for eksempel havde et andet system, eller jeg selv havde skrevet et smart home system op omkring Zigbee. Zigbee er jo en standard. Hvorfor skulle jeg så ikke kunne bruge den her enhed, når den benytter Zigbee? Det synes jeg personligt er fesen, fordi at det vil med stor sandsynlighed være et aktivt valg fra deres side. Det synes jeg er trist. Ny alarmhændelse. Du er blevet logget ud. Hvad fanden er det for en alarmhændelse, de snakker om? Blev jeg lige smidt ud? Ny alarmhændelse. Hoveddør. Dørkontakt. Nå, men tastaturet kom, og dørkontakten den er åben, men det har den sgu hele tiden været. Det ved jeg ikke lige, hvad fanden det var, de snakkede om der. Så går jeg lige ind i automation. Jeg kan selvfølgelig ikke se den ind i automation, fordi den her den har ikke noget med automation at gøre. Så den dukkede bare op ude i sikkerhed. Så det vil sige, at jeg burde kunne... armere alarmen nu. Måske. Eller.
Okay. Betød det, at den blev armeret? Så går den nok lige om et øjeblik. Eller hvad? Ja, det kunne da være, at man er nødt til at RTF'e med en lille smule mere. Basic operation, det lyder som noget rigtigt. Enter the user pin code and press the arm key. Okay, det for det første synes jeg er fæsent. Det er i hvert fald det strider imod hvordan min egen alarm den virker. Hvorfor skal jeg taste koden for at armere? Altså armere, det skal du ved, jeg skal ud af døren, det skal gå hurtigt, jeg har travlt, jeg er for sent på vej på arbejde, alle de der ting. En knap, done. Hvorfor skal jeg taste min kode? Selvfølgelig skal jeg taste den, når jeg skal disarmere. Det giver ligesom mening. Jeg kan simpelthen ikke se det. Det synes jeg er unødvendigt. Det, altså man indsætter et unødvendigt link. Det altså ja, det er da en minor, men stadigvæk. Altså hvorfor fanden? Hvorfor tænker man ikke sådan noget igennem? Nå. Så jeg skal taste pin-koden, og så skal jeg press away arm key to away arm your alarm system. Og det må jeg kan jo ikke rigtig se, det kan være enten den låste hængelås. Og når man så kommer hjem, så taster man pin-koden og home og disarm og bla bla bla. Fint. Hvorfor fanden armerer den så ikke? Jeg synes ikke, den sagde. Skal den ikke sige det der? Fuld tilkobling. Jeg prøver lige igen. Hvad så, jeg gør sådan der? Nej, det var forkert kode. Altså. Alarmen er tilkoblet. Forlad boligen. Det er sjovt. Det skete også sidste gang. Det er som om, at en gang imellem, så det er som om en gang imellem, så prøver jeg lige heroverfra. Alarmen er frakoblet. Velkommen hjem. Okay, det var sådan lidt mærkeligt. Så virkede det, eller hvad? Det er som om... Men det her, nu skal jeg lige tilbage til... der var lige flere ting på en gang, der lige røg ind i hovedet på mig der. Og jeg kan jo ikke multitaske her, mand. Det oplevede jeg også i den første video, hvis I husker det. Da jeg prøvede at sikre den her igennem det her, så fik den ligesom... Det virkede ikke, og så skulle jeg prøve igen, og så virkede det. Nu skete det igen for mig. Jeg troede måske, det bare lige var en kortvarig klump i strømmen, eller et eller andet. Der er et eller andet flække ved det her. Det virker ikke hver gang. Undskyld mig, hvor svært kan det være, at jeg ved ikke helt, altså den her, den er jo ikke, det er jo ikke noget, vi snakker ikke wifi eller et eller andet lignende, den er forbundet med LAN-kabel. Det kan jeg ikke lide for det første, altså det skal saten virke hver gang, det er specielt, hvis armeringen af den ikke virker. Igen, hvis jeg tænker på min egen hverdagsbrug af min alarm, jamen så er man på vej ud af døren om morgenen, eller et eller andet, man har måske travlt, man trykker på knappen, man smækker døren, man låser, og man er skredet. Du venter ikke på at høre alarmen, den snakker færdig, alle de der ting. Så kunne man faktisk risikere måske, at du kommer ud af døren, og tror, du har armeret alarmen, men faktisk ikke har det. Det synes jeg ikke er særlig godt. Keypaden, den virkede nu til frakobling. Zone 5 tastatur, sabotage åben, siger den nu her på skærmen. Gå ved, om der er en... Nå, okay, det er nok fordi, at der er sådan, at... Ah, okay. Ja, okay, det giver måske meget god mening. Der sidder sådan en lille... I kan godt se det her. Den der lille knap der, den mærker, om den er taget af væggen. Så for at den her den virker, så skal knappen være trykket ind. Fordi det betyder, at, der er sådan, at den ligesom sidder på væggen. Det er ok. Det er mig, der ikke lige... Det er fordi, der er sådan, jeg ikke bruger den som en... Altså, jeg installerer den jo ikke. Så hvis jeg nu holder den her inde... Og jeg, kan det passe, at den lå der, da jeg trykkede på den før? Ja, det gjorde den sgu nok. Jeg prøver lige igen. 1, 2, 3, 4, arme. Nu blinker den lidt, og hvad fanden skete der så? Nu, jeg holder på den her knap med fingeren. Jeg prøver lige igen. Alarmen er tilkoblet. Forlad boligen. Okay.
Alarmen er frakoblet. Velkommen hjem. Okay, det kan være, det er sådan, at det var fordi, den var i sådan en halv sabotage-mode eller sådan et eller andet. Det er muligvis okay. Jeg prøver lige igen. Mand, det er altså ikke godt nok. Alarmen er tilkoblet. Forlad boligen. Er det seriøst? Sidder jeg seriøst med et produkt, der kun virker hver anden gang? Alarmen er frakoblet. Velkommen hjem. Kan det... Det kan måske have, hvis jeg skulle komme med et gæt. Den her, det er jo igen Zigbee, en eller anden trådløs kommunikation til baseenheden. Det kan være, jeg holder dem for tæt på hinanden. Det burde ikke, men det kunne i princippet godt være, at jeg holdt dem så tæt på hinanden, at der sker en form for overstyring af modtageren. Så hvis jeg flytter mig lige et par meter væk, og så prøver jeg lige igen. Alarmen er tilkoblet. Forlad boligen. Det virker kun med anden gang! Alarmen er frakoblet. Velkommen hjem. Hvad skal jeg sige? Det altså så vidt jeg kan se, så er det er et glimrende panel. Cirka 50% af tiden, og de andre 50% af tiden, jamen, så fungerer panelet ikke. Jeg ved ikke om jeg har fået en mandagsmodel eller et eller andet lignende, men ja. Jeg er ikke skide imponeret, det må jeg godt nok erkende. Det var keypad. Det gider jeg ikke lege mere med. Hvad kan vi så finde på? Water sensor. Den her, den gider jeg ikke rydde med. Det er gøvende i mine ører. Det er bare en sirene. Det skal nok virke. Det er jeg ikke så bange for. Så er der en vandsensor. Jeg har en multidetektor, som er... Hvad? Det er temperatur, det er røg og varme, det er... Okay, den kan også være sirene, og det er bevægelse. Okay, så det er en pir med det hele. Den kunne jeg måske godt overveje at prøve. Wow. Nå, den skal have en anden type. Okay, den skal have sådan et lille... hvad hedder de der små lithium 3 volt eller sådan noget? Er det ikke? Kan det ikke være så? Jo, det er 3 volt. Det er de samme, som sidder i mine egne alarmenheder. Så den skal vel have et batteri her, sådan der, og så skal den vel... Pip, pip. Det her, det ligner en knap. Ved du, jeg tror faktisk bare, jeg vil... Nu har jeg... Altså, man kan sige, den har en autolog ud, det er sådan set ok. Det er et sikkerhedssystem, så det er fint nok, den skal logge ind ud relativt hurtigt. Sabotage åben på tastatur, ja, det er fair nok. Jeg har bare smidt det i kassen, jeg gider ikke råd med det mere, så det er ok. De her dimser, altså installationen af dem, er jo ret nem, når man lader være med at læse manualen, gør som manualen siger. Og så den her, med en ny enhed, så tager du bare den her, trykker på den røde knap, og holder den inde, indtil der er sådan, at den grønne her, den begynder at blinke. Det gør den om nu. Og så tager du den her, og jeg tror, det var en knap. Den blinkede en enkelt gang, tror jeg. Så prøv at se, hvad der sker. Og så forbinder de til hinanden. Så installationen af devices er særdeles simpel. Og det kunne jo undre, hvorfor det er sådan, at de ikke skriver det i manualen. Og de bliver opdaget inde i softwaren, som de skal. Altså alle de der sådan grundfunktionaliteter, de er jo sådan set, altså de er fine på plads. Funktionaliteten er sådan set fin på plads. Stabiliteten? Ikke så meget. Der er et eller andet galt med stabiliteten i det her, efter min mening. Både når der er sådan, jeg forsøger at gøre det fra web-siden, altså armere den, så fejler det en gang imellem. Og til synes, når jeg bruger det her tastatur, så det jo nærmest ud, som om det var konsekvent hver anden gang, det fejlede, når jeg skulle armere den.
Men disarmere den, det virkede så til synligheden hver gang. Så stabiliteten af det, det er sgu ikke... Jeg ved ikke, hvad der er... Altså, den her, det er jo en internetforbunden enhed. Jeg ved ikke, hvor meget der skal ud omkring blaupunkt og tilbage til enheden for de her handlinger. Fordi altså, der er jo hændelsesloks og de der ting. Det er jo noget, der ligger ude i skyen et eller andet sted. Så jeg ved ikke, om det er en kommunikationsbrist mellem den her alarmenhed og så i deres server ude i skyen et eller andet sted. At det er det, der er problemet, eller om det er selve alarmenheden, der har et eller andet flækkenæs ved sig. Det kan jeg ikke rigtigt. Det kan jeg ikke... Hvad fanden var det? Chok, mand! Nå, det kan jeg ikke vurdere ud fra hvad jeg har set lige nu, men en af delene er i hvert fald ustabil, eller begge dele. Var det den her, der fandt sig selv, måske? Ja, nu lyser den der konstant her. Så det vil sige, at nu er den i hvert fald ikke i learning mode længere. Spørgsmålet om den så har fundet den, eller om den bare har givet op. Og den her, den lyser ikke, så jeg sidder og tænker, kamera, indstillinger. Er det her inde under? Nej, okay, her har jeg så indstillinger og enheder. Her har jeg, der er zone 6, den er kommet. Det var bare, hvorfor er den ikke herude? Okay, fair nok. Den tager jeg på min kappe. Så indstillinger, lad os se, hvad kan vi så gøre herinde? Hvad kan den? Og hvorfor kan den det? Så vi kan kalde den et eller andet. Water sensor står der, så kalder jeg den også det. Nej, undskyld. Det er her, jeg læser. 5 i 1 multidetektor. Og der. Godt nok. Fint. Så den er installeret. Hvad kan jeg så med den? Kigger under automation, der kan jeg ikke se den, så den har ikke noget med automation at gøre, det er en sikkerhedsting, så hvis jeg kigger herinde, hvorfor fanden kan den ikke? Temperatur og røg, og jeg skal give dig. Hvor fanden får jeg så den information henne? Der er bare det der tænd sluk der, og jeg kan stadigvæk ikke indstillinger. Rapporter? Nej. Altså. Kan I se, hvad jeg mener? Jeg ved ikke, altså... Er jeg krakiler her? Hvad tænker I om det her brugerinterface? Er det et interface, man har lyst til at hænge ud i hverdagen, når man skal... en ting er selvfølgelig installation af dem, så det er sådan... Det kan være irriterende, at det er besværligt, og guderne skal vide, at hvis jeg kigger på min egen alarm, det er mega besværligt at installere enheder og sådan noget. Den menu, det foregår alt sammen på sådan en lille to-linjers LCD-display. Tykke, fede manualer med, hvilke menuer man skal ind i, alle de der ting. Ikke? Men til gengæld, så kan man så sige, når først det er gjort, så er det gjort, og så kører det, og så skal du egentlig ikke rigtig ind i de menuer igen. Men det her, det er jo noget, man stadigvæk, altså sådan, hvis jeg skal tænde og slukke for det her lort, ikke? Sådan noget. Nu må vi så se, hvordan det er, når jeg kommer over i appen. Ikke? Altså, jeg skal selvfølgelig prøve at tænde og slukke for den her over i appen. Det er jo måske nok mere sandsynligt, at det vil være den, man bruger, men... Jeg er ikke sindssygt begejstret for det her. Jeg synes det er kluntet lavet, og det er uintuitivt lavet. Og det i 2017, der er det altså ikke, det er ikke godt nok længere. Det kunne man slippe godt fra, for ja, det kan man sikkert også i dag, men der burde være mange år siden, man kunne få lov til at slippe godt fra at lave et så kluntet interface, efter min mening. Og nu har jeg så købt denne dims, og jeg har installeret den, og alle er glade, den er installeret, jeg kan se den her, ikke, det er fint. Men alle de ting, den kan, hvor fanden får jeg det i informationer hen? Der står, altså det fremgår ikke. Jeg vil gerne se, hvad er temperaturen, for eksempel. Altså den har en temperatursensor, det står der sgu. Temperature sensor. Hvorfor kan jeg ikke se, hvad temperaturen er?
Altså, det er fair nok, at jeg ikke kan se, hvad at der røg, det er noget, det er sådan et event, ikke? Der røg nu, alarmen går. Men hvorfor kan jeg ikke se temperaturen? Ja. Nå. Det var den. Hyv fra Philips. Denne pære, den vil jeg prøve at installere. Det vil være sådan en ting, som man typisk vil have glæde af i en sådan en smart home løsning. Lys, man kan styre. Man kan så styre farver og alt muligt på den her. Det kan man så. Men den vil jeg prøve at installere. Og jeg har faktisk aldrig rodet med Philips Hue før. Ifølge manualen, så skal man bare sætte den i en sokkel og tænde for den, og så skal man starte sin Philips Hue app, og så connect der og alle de der ting. Det påstås, at denne dims, den er i stand til at bruge Philips Hue, så jeg vil prøve at installere den på den her, før jeg begynder at kigge på nogen Philips Hue app. Så jeg formoder, at det jeg skal gøre, det er blot at sætte den her alarm i learning mode, og så tænde den her, og så se, hvad der sker. Så det vil jeg prøve. Jeg tror lige, jeg logger ind her først. Sådan der. Ja, der er alle mulige alarmer på det her, men det er fordi, jeg sådan ikke gider lige at... Yes, det, I ved, hvad jeg mener. Så jeg har min arkitektlampe her. Så jeg skruer lige den almindelige pære ud, og I sætter min... Hvis jeg kan ramme... Så I sætter min Philips pære, så sætter jeg lige den her i learning. Og det var lige indtil den begynder at blinke. Man skulle trykke på den røde knap. Kom så. Så blinker den. Så tænder jeg for den her Philips pære. Se hvad der sker. Se om det virker. Det lød som om det virkede. Den der lyd, den har vi hørt før. Men det må jo være inde under automation og enhed, eller hvad? Ja, sørg med ja, der kan vi da se en her. Så vi skulle kunne skrue op for den her. Og så får vi sådan en loader. Det gik jo godt på vanlig vis. Eller hvad? Jeg kan prøve, om jeg kan slukke for den. Ja, det kunne jeg. Så kontrollen virker, som I kan se. Nu trykker jeg klik. Bum, så tændte den. Og jeg skulle kunne skrue op for den. Blev den kraftigere? Ja. Der er bare en forsinkelse. Sådan der. Okay. Det virker. Med 1, 2, hvad er det, 3, 4, 4 sekunders forsinkelse eller sådan et eller andet lignende. Det er sådan lidt irriterende, når man sidder her og kigger på det, men jo ikke voldsom hindring i brugen som sådan. Det eneste, jeg tænker, det er, som sagt, jeg har ikke erfaring med Philips Hue, så jeg ved ikke, om den reagerer hurtigere på dens egen app eller et eller andet, det skal jeg ikke kunne sige. Men det virker da, og man skulle kunne skrue for farver og alt muligt knald på de her, hvordan det er sådan, ja, så blev den blå og rød. Kan vi lave den rød? Ja da. Så det virker fint. Så, igen, altså, installationen af de her IoT-dimser, eller smart home-dimser, eller hvad vi nu vil kalde dem, den er jo nem nok. Det har jeg egentlig ikke noget at sætte op på. Altså, tryk på knap, tænd for dims, bum, så er det installeret. Det er fint nok. Brugen af det. Igen, ja, der var lige her, der hang lige lidt, og please wait. Og, jeg synes, det er sådan, det føles flaky. Når man har rodet med dimser i tilpas lang tid, IT-systemer og diverse dimser, så får man den der sådan ligesom fornemmelse. Og jeg fornemmer ved det her, at det føles ikke super stabilt. Det gør det altså ikke. Ja, sorry, men sådan er det. Jeg tænker,
jeg nærmer mig et mætningspunkt for, hvor mange jeg gider lave de her, eller hvor mange jeg gider teste de her dem, så vi har ligesom set, hvad vi kan. Jeg tror, jeg vil prøve at hoppe over i mobilappen. Nu har vi ligesom den her Philips og vi har den her tændt slukdims. Det her, det er bare en vandsensor. Jeg kan godt lige kort vise den. Det er jo sådan set, altså ideen er smart nok, og hvis man har et eller andet, for eksempel hvis vi nu tager mig selv som eksempel, jamen så har jeg for eksempel en kukker. Jeg har lavet en video for lang tid siden om min kukker, og hvor meget kalk der kan være i sådan en. Den linker jeg lige til, hvis jeg husker det. Men kukkeren, den har den problemstilling, det er i hvert fald en erfaring, jeg har draget mig, at den kan faktisk være skyld i vandskader. Der sidder ligesom en speciel overtryksventil, så hvis der nu skulle gå et eller andet galt i termostaten eller et eller andet lignende, så den begynder altså, at den ikke slukker for varmelæmet, så får den ikke ligesom omdannes til en dampgranat. Så er der sådan en overtryksventil, så når trykket stiger over et eller andet niveau, jamen så lukker den damp ud den vej, sådan, så det sker under kontrolleret forhold. Meget smart. Den ventil, den har en tendens til at blive en lille bit smule utæt. Og den har ligesom sådan en afløbsslange, som går over i nedløbet. Og den afløbsslange, fordi den kan blive utæt, og så kan den stå og drøb meget, meget langsomt. Man opdager det ikke. Det gjorde jeg i hvert fald ikke. Det jo foregår inde under køkkenvasken. Så blev den slange tilstoppet, og så begyndte den faktisk at drøbe, og det gav mig faktisk en vandskade. Og der kommer sådan en vandsensor jo her til sin ret. Så i mit tilfælde, jamen, så vil jeg montere den under køkkenvasken ned i det skab for at holde øje med, om der er sådan, at vandet skulle slippe ud. Og den har den egenskab. Der sidder sådan tre, kan I se det her, sådan tre messing spidser. Så hvis man bare stiller den, så hvis det er sådan, at de rører ved vandet, så går alarmen. Og alternativt, så kan man sætte den her lille ledning i. Og så hvis de der to, de ligesom bliver dækket af vand, så går alarmen. Det er ganske smart. Det kan, altså jeg ved ikke, hvad den her koster. Den koster vel en 500 kroner eller sådan noget, vil jeg tro. De 500 kroner, de kan hurtigt være sparet i den anden ende, tro mig. Så altså, ideen er god nok, men jeg tænker, at der er ingen grund til at vise og installere. Det har vi ligesom fundet ud af, at det virker. Så jeg vil hoppe over i mobilapp. Nå, men lad os se, om jeg kan finde ud af det her. Secure for Home. Og jeg logger ind. Og så skal jeg jo nok ind i... jeg kan se de der detektorer. Det må så være her. Og så panel online. Tak for det. Automation device. Og der er vi. Okay. Så herinde i appen... tænde på min loddekolb. Som I kan se, så lyser den rødt nu, og jeg tændte for loddekolben. Keyboardet blinkede. Så det virker, jeg kan se, at min loddekolb den er tændt. Jeg mangler at se en opdateret effektlæsning. Den kom der, så hvad gik der? 5-6-8 sekunder, eller sådan noget lignende, før den kom. Altså, det kommer, men ja... Ja... Jeg er måske krakiler på det område. Jeg hader at vente. Specielt når vi snakker sådan nogle apps. Det skal bare være... Altså, jeg synes, det er for lang tid at vente. Det virker. Der er ikke noget at sætte op mod det, udover at det er mega irriterende, at man skal vente så lang tid. Og man får sådan en fin graf, og den er selvfølgelig lidt kedelig at se på lige nu, fordi jeg kun lige har tændt. Men det er klart, hvis man har den sat til et eller andet, som... er tændt i længere tid, så kan man få en eller anden form for forbrugsmønster og sådan noget. Det er rigtig fint. Det er meget smart. Jeg er meget glad for det her produkt. Den her tændt sluk dims med strømmåling. Det, at der er strømmåling med, synes jeg er rigtig fedt. Og så har vi den her Philips Hue, som jeg kan prøve at slukke. Og den slukkede. Og jeg kan tænde den. 1 og 2. Altså, den kommer nogenlunde hurtigt, men igen... Hvorfor skal jeg sidde? Altså, jeg sidder, den viser sådan nogle loading-billeder. Altså den her teorialarm-smart-home-hop, den sidder på et gigabit-netværk. På det samme netværk, der sidder den her forbundet, og lige nu linker jeg med måske 250 megabit per sekund. Jeg kan simpelthen ikke forstå, at det skal være nødvendigt, at det skal tage så lang tid, at der skal kunne vises en loading-symbol. Det burde være...
det burde være inden for altså 100 millisekunder eller et eller andet, det burde være rigeligt til at kommandoen herfra kan sendes til den og sendes videre dertil. Jeg kan simpelthen ikke forstå, at det skal tage så lang tid. Det må jeg godt nok sige. Men ja. Så hvis jeg skruer... Okay, så hvis jeg skruer for den, så bliver den implicit tændt. Er den tændt? Ja, det er den. Okay. Hvad så, hvis jeg vil justere på det der farveværk? Okay, det kan jeg så gøre herinde. Så kan jeg så lave farver, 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 farver. Altså, det er altså lang tid at vente. Det synes jeg. Nå. Men... Hvis vi lige... jeg går lige ud af den her app igen. Og så går vi lige ind i den. Lad os nu antage, at det her, det er... Jeg har simpelthen tapiseret mit hus med smart home, dimser og alt mit lys. Det er Philips Hue. Og jeg skal betjene alt sammen igennem den her. Og jeg vågner om natten og tænker, puha, jeg skal på toilet. Så skynder jeg mig. Jeg skal have tændt lyset, så jeg kan finde det. Så jeg skal have fundet min app. Jeg skal have logget ind. Jeg skal vente til den er forbundet. Så skal jeg over i automation. Jeg skal ind i automation device. Og så kan jeg så tænde for min Hue. Nu er jeg slukket for den nu, men hvis nu den har været slukket, så kan jeg tænde panel online. Og jeg får sådan nogle bizarre beskeder og sådan noget. Altså sådan... Igen... I må meget gerne blande jer. I må meget gerne blande jer i kommentarerne her under den her video. Hvad siger I til det her? Det kan godt være, der er sådan, at det er bare mig, der kakriler. Jeg synes simpelthen ikke, altså... Vi er i en situation i dag, hvor efter min mening, det er simpelthen ikke nok. Man har en række funktioner. Man har noget hardware, og man har en række funktioner. Man har masser af features og alle de der ting. Og så klasker man det sammen lidt tilfældigt ind i noget software. Sådan lidt den der 80-20-regel med det, man bruger ofte, det skal være nemt at gå til. Den slags ting. Altså, det virker som om, man bare sådan klasker det sammen. Det var sådan, man gjorde det i gamle dage. Altså, det her, det er sådan lidt... Som jeg ser det, så kan man sammenligne den her sådan lidt med en tidlig smartphone, sådan en Windows CE-baseret HTC, eller en Symbian, eller et eller andet lignende. Og så kom iPhone. Man kan have mange meninger om Apple, men iPhone, grund til iPhone blev så udbredt, som den blev, det var jo, at det var den første telefon, hvor de faktisk pakkede det ind i et lækkert, intuitivt interface. Det var nemt at betjene. Der var færre features. De skar ned på features oven i købet. Også for langt ned, kan man argumentere for. Men de puttede brugervenlighed ind i det. De puttede lækkerhed i interfacet ind i det. Intuition i interfacet, alle de der ting. Og markedet eksploderede. Nu har vi Android, og der er en række, og i øvrigt også Windows Phone osv. Nu er der masser af alternativ til iPhone, så jeg synes personligt bedre om Android, end jeg synes om iOS. Men det er langt hen ad vejen en smagssag. Men det ændrer ikke ved, at det Apple gjorde, det var dem, der gjorde, at det er sådan, at vi nu alle sammen har den slags til rådighed. Det skal de have credit for, efter min mening. Jeg tror, det her produkt, det mangler simpelthen en Apple-agtig tilgang til tingene. De mangler simpelthen noget fokus på usability, efter min mening. Jeg mener, hardwaren kunne godt være basis for et rigtig, rigtig fedt produkt, men de har simpelthen ikke kørt nogle iterationer igennem. Det har sådan sagt... Altså, har der været lavet nogle studier af mennesker? Hvis man nu tog og samlede et lokale med mennesker, der ikke har haft noget med det her at gøre før, og stikker dem en telefon i hånden, og siger, prøv lige at sidde og betjene det her. Hvad oplever du? Hvordan er det at betjene? Er det intuitivt? Eller sådan? Jeg tror, de kunne have lært rigtig, rigtig meget ved at gøre det. Og så kunne det have været et meget bedre produkt. Jeg synes simpelthen ikke, Google er god nok. Jeg synes ikke, den er god nok i browserudgaven, i særdeleshed. Men jeg synes heller ikke, den er god nok herinde i de her i telefonappen. Alarmfunktionen, altså hvis man bare bruger den som basal alarm, ovenikøbet, hvis man installerer keyboard, så virker det er sådan set okay. Altså den opgave løser den fint, i hvert fald halvdelen af gangene, når vi snakker keypadden. Det må jeg jo forvente eller formode, at det må være tale om en mandagsmodel. Jeg håber da ikke, at altså blagpunktet, de kan finde på at levere et produkt, der er så dårligt. Så det vælger jeg at tro på, er bare mig, der er uheldig lige at få en model, der ikke har det så godt. Men den almindelige alarmfunktion, det virker sådan set fint nok. Der hvor filmen knækker, det er sådan, altså smart home-funktionerne, jeg synes ikke, jo,
Hvis definitionen det er, kan den snakke med smart home dimser? Ja, det kan den godt. Men det er ikke noget, jeg vil anbefale folk. Hvis man skal lege med smart home og alle de der ting, så vil jeg ikke anbefale at gå den her vej. Jeg synes simpelthen ikke, den her løsning den er god nok. Jeg kan ikke rigtig komme med en anbefaling på stående fod, hvad vej man så skal gå. Jeg har ikke rigtig rodet så meget med det. Jeg har selv rodet lidt med smart home, men jeg laver mit eget system, og det er absolut ikke brugervenligt, men det er mit system, så det virker lige præcis, som jeg vil have det. Det er en anden, det er en anden problemstilling. Konen er måske ikke helt enig i brugervenligheden, men sådan er det. Det må man leve med, når man er gift med Nordotekket. Men alt i alt, jamen, så vil jeg egentlig sige, konklusion. Som tyverialarm, ok, den virker fint. Den løser opgaven. Jeg mangler muligheden for at putte et SIM-kort i. Men det er lidt en smagssag. Kan man undvære det og have den forbundet til nettet, jamen så virker den sådan set fint nok som alarm. Der er noget knas med brugen igennem appen, og det her med, altså sådan, det er ligesom den en gang imellem, når man armerer den, så virker det ikke rigtigt. Sådan noget. Der er noget flækkenes. Det kan selvfølgelig være, at det bare er mig, der er uheldig, eller mig, der ikke finder ud af at sætte det ordentligt op. Det skal jeg ikke kunne sige. Men det virker ikke så stabil som min gamle alarm, jeg har brugt i mange år herhjemme. Den virker hver gang fuldstændig klippestabil. Det er ligesom betjeningen af den. Der er et eller andet. Men alarmdelen, det kan jeg leve med. Den kan jeg godt. Altså den vil være fin nok. Og er der nogen, der så ligesom sådan, vil det her kunne virke derhjemme som alarm? Ja, det mener jeg godt, det kan. Rækkevidden af sensorer har jeg testet inden for mit husets grænser. Og jeg kan have en bevægelsessensor siddende på første salen, og den her siddende nede i kælderen, og de kan fint snakke sammen. Så der er egentlig ikke noget. Smart home-funktionaliteten, jeg synes ikke, det er godt nok. Det virker. Den kan snakke med smart home-dimser. Du kan kontrollere dem, både igennem browser og igennem en app på smartphone. Men interfacet er simpelthen for besværligt og for begrænset. Der er nogle makromuligheder, hvor der er sådan, at jeg formoder, at man kan for eksempel sige, hvis hvis kontakten tændes, så skal Philips Hue blive rød, og den slags, altså, så man kan definere sådan en række makro og sådan noget. Det kan man sikkert lege meget med. Det er ikke lige noget, jeg gider at rode med. Så hvis der er nogen, der har lyst til det, så må I sgu selv rode med det. Men altså, alt i alt, jeg synes, det er en dyr løsning, hvis jeg skal være helt ærlig. Altså, det er en alarm til 3500 kroner. Jeg synes ikke, den er 3500 kroner værd. Det må jeg sgu sige. Jeg mener, der er alternative produkter, som løser opgaven bedre. Det kunne være, hvis de havde fokuseret på at lave alarmen god, at så den var blevet god. Nu prøver de halvt at være alarm og halvt at være smart home hop og lykkes åbenbart kun halvt med begge dele. Ja, så jeg ved ikke lige, hvad jeg skal give den af karakter, men den ligger måske ned omkring en 2-3 stykker ud af 10, vil jeg sige. Det var det for denne video. Husk, ja, nu har jeg lige disset den lidt, men skulle der være nogen, der alligevel har lyst til at vinde den her, fordi jeg udlodder den i en konkurrence, SecPro, som har sendt den her til mig, har meget venligt sagt, at jeg kan udlodde den. Det sagde jeg allerede i sidste video. Hvis det er sådan, at der er nogen, der er interesseret, så skriv en kommentar under den her video. Skriv, I gerne vil være med i lodtrækningen om den. Og så trækker jeg lod om en uges tid, vil jeg tro. Og det vil sige, hvis det er den 30. i dag, så vil sige, hvad skal vi sige, på fredag, næste fredag, så om en uge, så trækker jeg lod. Og så trækker jeg en vinder. Og hvis jeg trækker både på dem, der har kommenteret under den sidste video om den her, og så den under den her video. Og de to, der vinder, de to lodtrækninger, dem trækker jeg så lod mellem til sidst, og så bliver det det. Så bliver det den, der vinder, det bliver den, der vinder den lodtrækning. Det var en masse vrøvl. Nu kan jeg ikke finde på mere. Og klokken er mange. Jeg skal i seng. Så vi ses senere.